Hej Christina. Og velkommen til. Jo, tak. Frederik, du er en 14-årig gut. Det er jeg, ja. Jeg er netop lige blevet 14 her i januar. Så. Ja, og det er ikke så tit, vi har så unge mennesker i studiet. Men jeg har jo snakket med din mor, og som fortalte mig lidt om det, så siger jeg, ej, Frederik, han lyder helt vildt spændende. men jeg vil prøve at fortælle lidt, fordi det er, som jeg har forstået det, så er det noget med, at du interesserer dig meget for historie. Og fortællinger om visse ting i forhold til historien? Ja, det gør jeg. Det har jeg egentlig altid interesseret mig for. Også da jeg var helt lille, gik jeg jo rundt som ridder. Gik du rundt som ridder? Ja, men som kostyme og lignende. Altså helt lille, er det sådan noget 4 år? Altså... Ja. 4 år, 6 år. Men... Altså, nu er der mange små drenge, som godt kan lide at være en ridder eller fægt eller sådan noget. Men det har været sådan en specifik interesse for dig? Ja. Der har holdt fast? Hvad så? Hvad sker der efter? Altså, bliver du ved med at være ridder, eller hvordan udvikler det sig? Ej, altså, når man så kommer op i en vis alder som min, ikke? Man mister ikke nødvendigvis interessen, men det her... at udklæde sig som en ridder eksempelvis. Mm. Det kan godt hvordan kan man sige det? Det mister man måske interessen for, ikke? Det er at udklæde sig som ridder. Måske for sjov med nogle venner eller sådan noget. Altså, yeah. Whatever. Altså, tror man, når du bliver endnu ældre, så kommer du nok til nogle kostymefester, hvor man kan være alle mulige ridder eller whatever. Men det er også noget med, altså, der er også, du er også vokset op med noget militær i familien, ikke? Jo, min far, han er jo militærmand. Ja. Det har han været i, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, 18 år, vil jeg mene. Så du er vokset op med? Ja. Men tror du, det er nogle af de ting, der har gjort, at du ligesom har fanget interessen og tænkt, altså fordi har din far fortalt meget om... Nej, det har nok ikke været ham, der har fanget mig i det. Nej, for jeg ved, du har en morfar, eller? Ja, jeg havde en morfar. Det var min farfar, som jeg så også lige har mistet. Men, ja, og det er jeg rigtig ked af at høre. Fordi ham var du ret tæt på, ikke? Faktisk ikke, nej. Var du ikke? Altså tæt på, jo. Han var jo min farfar, men jeg var ikke specielt tæt på ham. Jamen, så ville jeg jo træde ind i hans værelse, eller hans rum, og give ham et håndtryk. Mm. Ikke? Så. Og hvordan fungerer det? Altså, så bød han dig pænt velkommen? Ej, men altså... jeg gav... Altså, sådan kan man vel også sige det, men... Men det var mere sådan det her med historiefortælling i forhold til, at han havde været i krig en gang, eller hvad? Det var faktisk først... efter at vi så mistede ham, at jeg så fandt en smule ud af hans militærhistorie. Hvad fandt du ud af? Nej, ikke specielt meget, og ikke specielt mange detaljer, men han har i hvert fald haft en meget lang militær karriere. Har han været inde i det også? Altså altid som altså, lige fra 18 års alderen? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Det ved jeg ikke, nej. Men hvad fangede dig? Altså, hvad var du opdaget? Altså, der var sket hans fortælling? Nej, men nu har jeg ikke været inde på... Eller, jeg ikke... Han har ikke snakket specielt meget om hans karriere, eller hans militærkarriere i hvert fald, så jeg ved faktisk ikke specielt meget.
Så du fandt ikke ud af noget om ham? Jo, altså, jeg faldt primært ud af, at han havde en lang og meget succesfuld militærkarriere. Der er jo sådan noget rang, jeg læste derinde for det og sådan noget, ikke? Hvor nåede han til? Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Fodtus er der noget, der hedder det, når man render rundt i mudder og sådan noget, og så kører den opad. Nej. Det, general? Ja, general. Men, jeg ved ikke helt, hvor langt han nåede. Nej? Så. Men du interesserer dig for det, og det er noget med, at du er ved at lave en film, eller har lavet en film? Jeg har lavet en film, ja. Prøv at fortælle om det. Den er så ikke blevet helt færdig. Vi har ikke helt færdiggjort den. Den er blevet filmet og redigeret med min gode kammerat Jakob. En klassekammerat. Den er så ikke blevet helt færdig, som sagt, nej. Og det var en af vores første gange, vi sådan havde lavet en film, som... Men skal jo starte sted? Sådan. Ja, det skal man, ja. Men altså, vil du prøve at fortælle, altså, må vi høre, hvad filmen sådan handler om? Den handler om, altså, vi vil oprindeligt egentlig lave en film om noget helt andet, eller ikke noget helt andet, men at filmen skulle handle om noget lidt andet i 2. verdenskrig. Mm. Men der skrev vi så til vores klasselærer, vores dansklærer, og hun synes, at det skulle have et eller andet at gøre med, hvad kan man sige, ikke nødvendigvis med dansk historie, men et eller andet om deromkring om Danmark eller og så foreslog hun så 9. april og det virkede jo egentlig meget fint, 1941 9. april, invasionen af Danmark og Norge, den tyske invasion af Danmark og Norge, så det gjorde vi så. Hvor starter I henne med det? Altså, fra at I får ideen til, altså, hvad gør I så? Sætter I ned og skriver et manuskript? Eller tænker I? Nej, det gjorde vi netop ikke. Og det var så også det, der der gjorde, at det også tog så lang tid. Det er svært, ikke? Ja. At få det til at hænge sammen også, fordi hvad kommer først, hvad kommer næst, hvad kommer sidst? Og hvordan laver man lige sådan en film? Det var så også det, der tog så... Blandt andet det, der tog så, eller der gjorde, at det tog så lang tid at filme alle de her videoer og klip. Men vi forsøgte så at finde på en handling, nogle karakterer. Men så også historisk nøjagtighed. Fordi vi ville jo gerne have det til at være så historisk nøjagtigt som muligt. Så I vender Google masser og finder masser med i forhold til? Ja. Der er også beklædning og sådan noget, eller ja, det, fandt du ud af det? Ja, vi ville jo finde på den, eller vi vidste faktisk ikke helt, hvor vi skulle finde rekvisitterne og kostymerne fra. Der er du til teateret, jeg står for udlejningen om af kostymer og tøj, og de har faktisk noget fra originaltid. Men vi endte så med, at eller min mor i hvert fald, hun anbefalede os så... Eller hun ringede op til, hvad hedder det deroppe? Du siger? Ja. Ja. Og der fortalte de så, at de havde nogle kostymer, vi kunne låne, og nogle rekvisitter. Så forsøgte vi jo så at finde de mest, hvad kan man sige, det tøj, der lignede. Bedst. Ja, bedst. En tysk uniform, bedst. Synes du, det lykkedes? Jeg godt, for jeg har jo ikke set filmen. Nej, men ja, det bliver jeg faktisk med. Kan du prøve at beskrive, hvordan ser sådan, den her tyske uniform ud? Altså, den vi fik fat i, det var jo egentlig bare en grå, kalder man det, frakke. Eller sådan en grå uld. Knapper? Uld, ja, sådan nogle guld. Eller Ja, sådan meget stiftig, eller sådan meget... Som jeg ser, det er bare, hvad jeg forestiller mig. Ja, det var det ikke helt faktisk, men ja, den havde sådan nogle knapper belagt i guldfarvet, eller hvad man nu skal kalde det. De var i hvert fald sådan meget guldfarvet. Så det kom faktisk til at ligne mere en tysk uniform fra 1. verdenskrig end 2. verdenskrig. Lille skib. Ja. Men I gjorde det bedste, fordi det er jo rigtig svært lige præcis at finde det her. Perfekt, så skal man nogen, der kan sidde syg og sådan noget. Altså, det kan være. Men I kom så tæt på som muligt? Ja, det gjorde vi.
Hvad med hat? Det er jo, der er jo bestemt, ja, der er rigtigt. Mange typer jo. Ja, men vi vil helst have en sådan en stålhjelm, tysk stålhjelm. Og vi var jo også omkring nede i udklædningsrummet dernede og finde den mest lignende eller bedste altså sådan en hovedbeklædning, der mest lignede det, vi egentlig søgte efter. Og hvordan ser du? Altså, jeg forestiller mig sådan en hjelm. Ja. Hvad farve var den? Den var grå. Eller grå, grøn. Der var jo alt muligt camouflage på den, ikke? Eller historisk set, så ville den nok egentlig bare være grå. Eller, der var en del farver. Grøn, måske. Og muligvis noget camouflage, men... Men vi kunne ikke rigtig finde noget, så jeg endte med at købe en på DBA, tror jeg. Ja. Så du fandt simpelthen en, der var den rigtige? Sælgeren mente, at den var fra krigstid, ja. Men så muligvis original, men altså i dit hoved var det det rigtige, altså look, ja. Det var det, det skulle være. Mm. Og du passede det også noget? Ja, men det var faktisk ikke mig, der skulle have den på. Det var min kammerat, som skulle... Hvem skulle du spille? Eller var du kamera? Nej, men fordi at ved at lave de her fiktionelle karakterer, så blev det jo så alligevel ikke så historisk korrekt og historisk nøjagtigt, som vi så egentlig havde. Som vi havde drømt om? Ja. Ja, som vi så havde håbet på, at det skulle blive. Men jeg var en almen dansk borger fra tiden af, som så sad... Ja, som egentlig skulle ud og altså jeg hentede mit gevær, og så skulle jeg så ud og bekæmpe de her tyske soldater. Og der er én gut, så det er jer to, der er skuespillerne. Ja, og så forsøgte vi så at få det til at ligne, at der var flere end altså flere tyske soldater end bare. Hvordan gjorde I det? Bare ham. Jo, vi filmede jo så utrolig mange forskellige klip fra mange forskellige vinkler og steder af. Okay, så læg dem over på hinanden? Ja. Og det må du lære mig engang. Det må du lære mig engang, hvad man gør, fordi jeg har tit tænkt det med, når man ser for eksempel altså de her tricks, hvor man kan lave sådan, for eksempel drengene af Angora. Ja. Der står, det er jo den samme gut, der står alle vegne og synger, ikke? I den der Julie Angora, har du set den? Nej, det har jeg ikke. Men det er ham der, Pim de Kaiser-karakter og alle de her karakterer, men det er den samme gut. Altså, der står et helt kor, men det er den samme person. Og jeg tænker, jamen, er det sådan noget i den stil, de har lavet, hvor I sådan ligesom... Du ved det med, at man i bund og grund kan lave dig sidde tre steder her? Det har vi ikke gjort, nej. Hvordan gjorde I så for det med, at det ser ud som, der er flere? Jo, men igen, vi filmede egentlig bare fra alle mulige forskellige vinkler, og så fra nogle forskellige steder af, og så... Forsøgte vi så at klippe det, redigere det ind, så det lignede, at eller så kameravinklerne så hurtigt skiftede. Fra så man får sådan en illusion af, at der er mange sådan ting i gang. Ja, og det virkede egentlig udmærket. Mm. Ikke helt så godt, som vi havde håbet, men... Men I kunne i gang og prøve. Jeg synes, det er mega frisk, at de bare giver den gas. Mm. Hvad med location? Altså, hvor finder I ud af? Hvor ligner det sådan en slagmark? der var vi jo også nede i Haderslev gågade og finde den rette lokation. Hvor var det henne? Ja, det var i det var på Haderslevhus, eller ikke på Haderslevhus, men lige udenfor Haderslevhus. Fordi vi har jo en anden god skolekammerat, hvis forældre de har Haderslevhus dernede. Så I adgang til det? Ja, så der fik vi lige lov at, det fik vi lige lov at låne, eller der fik vi lov at filme i hvert fald. Så ja. Men hvad sker der så i filmen? Altså, efterfølgende, altså I er på en slagmark, og vil du fortælle lidt om handlingen? Ja. Det begynder jo med ham her, ham fyren her. Er det kammeraten? Undskyld? Er det kammeraten? Nej, det er mig. Det er dig? Det er så mig. Hvad hedder du i filmen, spørg? Ja, ved man det? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Eller det er en soldat? Nej, det er det ikke, men jeg vil mene, vi navngav ham Frede. Frede? Ja. Det passer godt med Frederik, ikke? Ja. Så Frede har vi her. Hvad laver Frede?
Ja, altså man ser ham jo først sidde og drikke sin kaffe, var det så, eller det var så sodavand, ikke, men kaffe. Han hører en smule til, eller han har så radioen tændt, og så kan han så pludselig høre et eller andet, så skruer han lige en smule ned. Han går hen til vinduet, og så ser han jo alle de her råb-op-sedler, hedder de jo så, men i Men er hvert det fald. de her ligesom flyers, altså Ja. der blev givet ud? Ja, de blev jo så kastet ud over de her Ja. egentlige bombefly, ikke? Men jo, de blev så kastet ud. Og min farfar, han var faktisk ude at samle nogle sedler op. Har han gemt nogen? Ja, der er to gemt i en af hans mapper derhjemme. Kan du huske, hvad der står på dem? Ja, det er jo faktisk, hvad kan man sige, ret sjovt, fordi det er jo meget ringe dansk, Er det? da det var tyskerne, som sad og skrev det hele, ikke? Så der forsøgte de jo så at skrive det så godt, eller stave det så godt, som de i hvert fald kunne. Der stod der så, hvordan England og Frankrig så havde erklæret krig mod dem, og de egentlig ville det bedste for Danmark og folket. Men ja. Så det har I med i filmen, der med, Ja. der sidder altså Frede sidder og lytter til noget radio. Har I fundet sådan noget lidt gammel radioagtigt Ja. at lægge ind? Fordi det skal man også tænke på at Ja. lytte. Jeg fandt en gammel sang fra 1936. Sådan noget Lille Marlene eller sådan noget. Ja, som jeg så fik sat en kvinde, der sang, som passede udmærket. Ja, det var en bestemt type musik Ja. også dengang jo. Ja. Men vi overvejede faktisk om Christian den 10. tale, fordi han havde nu undskyld Den vi alle sammen hører i radioen, ved, eller den, når vi ser en film fra krigens tid, så er den af Christian 10's tale, der Ja, siger et eller andet bestemt sætning med Danmark er et eller ja, andet. fordi man udsender jo så en tale der 9. april efter de der få timers kamp, ikke? Fordi det er jo ikke specielt mange timer, at den danske hær så er i kamp, indtil man så Altså, sådan foregik i virkeligheden, og det er fordi, jeg er så dårlig til historie, så jeg ved faktisk ikke, hvad der skete. Jeg har set filmen, men jeg ja. blander alle film sammen med en Okay. stor krig. Ja. Jamen, det er jo der 9. april klokken 4. Det tager sted. Klokken 4, der Og du kan simpelthen også tidspunktet. der passerer de så den dansk-tyske grænse, ikke? Og imødekommer, konfronterer de første danske tropper. Og det fortsætter jo så sådan helt frem til hvornår klokken 8, vil jeg mene. Så det er bare den ene dag, altså. Ja, de Ja. få timer der. Jeg vil mene, det er så klokken 8. Jeg ved det ikke helt med sikkerhed. Men Men det er den stil. ja, deromkring, ja, tidligt om morgenen. Og det er så derfor, at man anvender begrebet, at man så blev taget på sengen, ikke? Er Du det ved. derfor, det kommer? Jeg kender godt udtrykket, og jeg Ja. tænker, det er et gammeldags udtryk, fordi jeg er også vokset op med det. Der bliver man lige taget på sengen, altså Ja, man bliver opdaget i et eller andet. det er ikke helt der, det kommer fra, nej, men det er jo nok det er så derfor, at man anvender det begreb, at man blev taget på sengen. Altså, det var så tidligt om morgenen, ikke? Og den danske befolkning, de vågnede jo så op til et tysk kontrolleret Danmark, pludselig om Det må morgenen, være totalt absurd, ikke? Altså, ikke? et skift af livet og verdensbilledet, ikke? Så står der pludselig en masse tysker, og så skal man til at rette ind. Fordi, hvad sker der så? Ja, altså. Gør vi modstand? Nej, det gør vi faktisk ikke. Og det er jo så også det efterfølgende efter krigen, at mange mener, eller at mange så anser Danmark som som nogle forrædere, ikke? Fordi at de indgår jo den her samarbejdspolitik med tyskerne, som jo så gør, at Danmark kan aktivt beholde hæren. Og at man som borger egentlig bare kan gå frit rundt, eller frit rundt. Nu gik der jo stadig tyske soldater rundt i gaderne og kontrollerede og bevarede ro og orden, men ja. Altså, jeg har set det fra sådan noget, hvad den hedder, den der serie, Krøniken. Jeg ved ikke, om du har set den. Den kender jeg ikke, Nej, nej. men det er nemlig noget, som jeg tror handler om det samme her, hvor
dem, det var dem, der lavede TV'et og sådan noget, et eller andet i den tid, da TV'et opstod og sådan. Og der er nemlig sådan noget, hvor de viser noget med, at nu invaderer tyskerne Danmark. Og det er som om, at sådan, nå, altså, det er sådan, de virker bare sådan lidt irriteret, men de accepterer og samarbejder meget hurtigt. Mm. Altså, for den skulle også være sådan rimelig historisk korrekt. Hvor jeg tænkte, nå, var der ikke nogen, der blev sure over det sted? Nej, fordi de samarbejdede jo. Og så kom der en modstandsbevægelse lige pludselig. Ja, altså som borger, der ville man jo måske have en vis vrede, ikke? Mm. Eller irritation. Men jo, en af de første modstandsgrupper, det var jo Churchill-drengene, vil jeg mene, de hed. Ja. Churchill-drengene, eller Churchill-gruppen. Var de danske? Ja, de var danske. Jeg så tænker på Winston Churchill. Hvorfor hed de det? Nå, det... Det ved jeg ikke helt, nej, men Winston Churchill, han var jo faktisk, Neville Chamberlain hed han. Han blev jo afsat som premierminister i England efter slaget i Norge, da han havde fejlet at etablere kontrol og skubbe tyskerne tilbage op i Norge. Så der blev han så afsat, og der kom erstatning, der det blev så Winston Churchill. Okay. Og det blev jo så netop ham, fordi han jo også igennem 30'erne, da Hitler han kom til magten i Tyskland i 1933, da han var jo stærkt imod Hitler. Eller Hitlers agenda, eller det, han havde gang i. Han var i hvert fald stærkt imod Hitler, og mente, at man skulle passe på ham. Altså, han var lidt af en farlig gut. Og det var han jo også. Ja, det var han. Mm. Men der var vandene jo delt i gang, for der var mange, der sådan noget med, nå, lad os nu bare lige få det overstået. Sådan, ikke? Mm. Og så var der jo det her, som sagde, de første gutter, som du kaldte Churchill. Ja, Winston Churchill. Helt op igennem 30'erne, der var han så imod Hitler. Og det var så også blandt andet derfor, at man så valgte ham, fordi han var så stærkt imod Hitler og hans kampe. Ja, og verdensherredømme, ønsket. Ja, så selvfølgelig egentlig også bare det her, han var i hvert fald stærk modstander af Hitler, og det havde han været og det havde han været lige fra starten af. Så Winston Churchill. Man kan godt forstå ham jo. Ja. Når man sidder i dag her i 2022. Hvad kender du til det her med de her modstandsgrupper? Fordi altså jeg har hørt om den her hvidstensgruppe, men jeg mener også, jeg har set en film. Kender du til det? Ja, altså min oldefar, han var jo selv medlem af en af de her modstandsgrupper. Og han havde jo selv, eller vi har jo selv bevaret en af hans, hvad hedder de? De her armemærker? Ja, de her armbander, eller hvad man nu skal kalde det. Armbænd hed de, ja. Fra den danske modstandsbevægelse, som så ligger hjemme i min mormors, eller en af min mormors skuffer, inde på hendes kontor, som jeg så... Det er spændende, I har de ting stadigvæk, altså fra den her tid. Hmm. Altså at bevare dem, ikke? Fordi mange folk har nok tænkt, når man ud skal ikke bruges mere, og sådan, ikke? Men det giver mening i dag. Det må være sjovt for jer at have, eller interessant for jer at have. Ja. Og så tænker jeg, at du må også være stolt over at have en, hvad var det, en oldefar, der havde været med i modstandsgruppen? Ja. Fordi det tror jeg, mange ville have ønsket, de var. Altså, se lige bagud, ikke? Ja. Men Frederik, tilbage til filmen. Fordi der var jo Frede der, som hørte det her gammeldags musik. Og så sker der noget, siger du? Ja. Han hører et eller andet, som egentlig skulle have været en af de her bombefly, ikke? Så kigger han så ud af vinduet. Og så har vi sådan et klip fra den gang af, som viser de her mange sedler, hundredvis, hvis ikke tusindvis af sedler, som, eller i det her klip er det så hundredvis af sedler, som så egentlig bare dalede ned. Ja, det
Kaste bare op i luften for at give den en vision af. Nej, undskyld. Vi havde nogle... eller jeg fandt i hvert fald nogle klip fra krigens tid af, som så viste de her mange hundredvis af sædler, som dalede ned. Altså, jeg har taget med ind? Ja. Fedt. Og de klip, dem fandt jeg to af, og dem satte jeg så ind. Har I holdt den i sort og hvidt for at bevare det her eller, look? Nej, vi har ikke sat film i sort og hvidt. Nej? Det har vi ikke, nej. Men bare de der to klip der, de er i sort og hvidt. Hvad sker der så? Han bliver en smule frustreret og skynder sig så ud af døren, eller hoveddøren, og så samler han en af de her sædler op. Der har vi også et klip, nu ved jeg ikke, om det er fra krigens side af, men vi har også et klip af, hvor der er sådan en hånd, der griber ned efter en sædel. Original klip, nu ved jeg ikke helt, om det er fra krigens side af, men ja. Men det giver i hvert fald et godt billede af det, ja. Han læser så sedlen, og det skal så forestille sig, at han bliver rasende, ikke? Og så skynder han sig ind igen, finder sit gevær frem, sin hat, og så presser han egentlig ud af døren igen. Hvor fik I geværet fra? Hvad var det for noget? Ja, det var faktisk fra kasernen. Der fandt vi sådan nogle øvelsesgevær, gamle øvelsesgevær, som vi fik lov til at låne. Ja. Fedt. Jeg har været sindssygt gennemført. Mm. Altså, ned til mindste detalje, også fordi vi ved jo godt, når vi laver tv, altså det drejer sig om musik, det drejer sig om rette vinkler, så det ser nemt ud, men det er det ikke. Altid, hvis der skal mange detaljer ind, ikke? Mm. Men vi havde jo egentlig slet ikke en plan, der til at starte med, da vi så skrev til vores klasselærer. Og det var egentlig en utrolig stor fejl, fordi det endte jo også med at tage nogle mange måneder med at få det helt færdigt. Fordi det var sådan et gigantisk projekt. Altså voksede det større og større? Altså tænkte I, altså blev det mere og mere omfattende, end I havde forestillet jer? Ja, fordi at vi var jo egentlig slet ikke klar over, hvor mange klip, der skulle filmes, hvilke klip, der skulle filmes. Vi havde bare sådan en handling og en idé om, hvordan det skulle filmes. Men så ændrede vi også en del på det. Nu mere vi så filmede, så skulle der lige flere detaljer, nogle flere klip ind og lignende. Ja. Fordi I vil gerne gøre det rigtig ordentligt. Altså, ja. Jeg kender det godt, når man går i gang, så vi mangler også lige dit udlært, ikke? Mm. Men nu siger du, I var jo to. Det var dig og din kammerat, ikke? Ja. Så nu render den her gut her, Frede, han render sig væk og henter sit gevær og... Ja. Det vil sige hat, men det hedder det ikke, den hjelm. Ja, eller nej, undskyld. Jeg havde jo så ikke hjelm på, men jeg havde bare min hat på. Ja, og løber. Ja, og løber. I vrede. Og hvad sker der så? Så kommer vi jo så ind i sådan en skudkamp. Og der bliver jo så skudt... Eller jeg imødekom i hvert fald en tysk enhed, ikke? Altså en enhed på 10 mand. Hvordan laver I illusionen af det? Man ser jo først et enkelt klip af en soldat, eller i det her tilfælde min kammerat, ikke? Mm. Som så er klædt ud i fuld uniform. I fuld uniform, ja. Jeg kan ikke helt huske det, men vi forsøgte også at tage nogle klip, fordi nu havde vi så også set filmen 9. april. Vi så den meget sent ind i vores projekt, men der fandt vi så ud af, at der var også nogle historisk ukorrekte, eller ikke bare klip, men sådan... steder, som var lidt historiske, ukorrekte og opdægtede, tror jeg vist nok, det er. Og så tænkte vi, så går det jo nok, at vi lige opdægter det her, ikke? Jo, det ville være svært at lave fuldstændig korrekt. Altså, ja. Så skal I være Hollywood-instruktør og bygge kulisser og sådan noget. Det vil være, ja. Det kan du også være, du bliver den dag. Men hvordan lavede I klippet? Altså, det med, altså, fik I det til at lykkes til at blive sådan en illusion, at der var mange? Ja. Det gjorde vi. Og vi tog det egentlig bare fra forskellige vinkler af,
forskellige, alle mulige forskellige klip, steder. Og vi fik også min bror med ind på det, hvor han lige udklædte sig som tysk soldat. Er det lillebror eller storbror? Lillebror, men han er højere end mig. Okay. Det er da fint med at lige få lånt nogle folk også, fordi man finder ud af, det er nemmere, hvis der er flere, ikke? I stedet for, at man skal have så mange vinkler. Ja. Og det fandt vi så også ud af, at to personer, det var lidt, det var lidt snilt. Ja, fordi der er også en, der skal styre kameraet, med mindre I er stående. Ja, fordi vi fik jo netop anskaffet sådan et gimbal. Specielt kamera. Gimbal. Ja, hvad, en gimbal, det er sådan en, der, hvor den ligesom følger med. Ja. Ja. Så har vi også til at rende rundt okay. med. Jeg er så nok en smule mere avanceret. Ikke nødvendigvis. Nå, okay. Men altså, man kan få dem både til mobiltelefoner og til de her store kameraer. Og det er faktisk ret smart, ikke? Fordi man kan godt bevæge sig en del, uden at det sådan ryster alt for meget, ikke? Eller hvad oplevede I? Er det virkede? Ja, det virkede. Og det var lidt bedre kvalitet, hvis man kunne sige det sådan, fordi der var sådan en meget speciel app til det, som man så skulle installere, men ja. Det blev udmærket, de der vinkler. Fedt. Og hvad så? Hvad sker der så efter? Ja. Jo, der sker der så det, at jeg finder ud af, at måden vi så har haft system i de her, i de her forskellige videoer og klip, det har ikke været så godt igen, så der har været nogle videoer, som vi så ikke lige har haft filmet, som egentlig skulle filmes, og der var måske alligevel noget, vi godt lige kunne have tilføjet der og der. Så der skulle faktisk have været en altså fordi at det endte jo så med, at de egentlig bare skød på hinanden, ikke? Indtil ja, hvad var det så, at jeg så faldt om død? Eller faldt død om? Nej, der slutter den ikke, men der skulle egentlig have været sådan en hel handling i den der skudkamp med, at skulle gøre alt muligt andet, og dit og datten. Men det fik I ikke med? Nej, det fik vi ikke med. Fordi det lærer man til en anden gang, ja. Så finder man ud af, husk nu, fordi man skal starte et sted, ikke? Altså, ja. Det, vi har lært rigtig meget også det, når vi har gjort det, ting for stærkt, tænker vi, okay, så finder man ud af næste gang, så, og nogle gange har man bare ikke tiden til det, og nogle gange ser man det først, når man er ved at lave det færdige redigering, så tænker man, hov, vi manglede lige, ikke? Så lærer man det. Men ja, så jeg gjorde egentlig bare det, at jeg fandt alle vores skudklip, eller alle klip, hvor vi var i kamp, og så klippede jeg. Hvordan lavede I dem, Frederik? Ja, fordi vi forsøgte jo faktisk, at... var det sådan noget? Det var dog ikke, men vi forsøgte også at få nogle forskellige vinkler, hvor man så ikke kunne se specielt meget, men bare geværet der, soldaten, som så skød fra gadehjørnet der, ikke? Og det blev faktisk meget godt. Ja, fordi du har fuldstændig ret, det der med, man behøver ikke altid at se alt det grafiske. Nogle gange så kan det der med en, der står sådan lige og sigter, og sådan noget, altså de her små, sådan, hvis man forstår vinklerne, så kan det faktisk gøre meget mere nogle gange, i stedet for at man viser alting. Altså, det behøver ikke være, jeg har til platoon. Det er mig, der har tidsspor. Det er sådan en krigsfilm. Okay. Så det lykkedes jer at få lavet det? Altså fik I smurt blod på og sådan noget? Altså ser man, der er død? Det gjorde vi ikke, nej. Nej. Men fordi jeg kan faktisk ikke huske, om vi inkluderede nogen som helst scener, hvor en af os faldt død om. Fordi vi filmede en hel masse klip med, at vi faldt død om. Min kammerat så faldt død om, fordi der var jo en del soldater, der så skulle falde død om. Ikke? Men jeg tror ikke, vi fik inkluderet nogen af dem. Nej, fordi I tænkte måske ikke, at det var nødvendigt? Nej, nok ikke. Fordi det var nu lidt... jeg havde sådan en forestilling af, at en af soldaterne egentlig bare skulle falde død om, og så havde vi en eller anden, som så skulle trække ham ind, og så, som det så, som så igen fik folk til at tro, at der var flere, ikke? Jo, illusionen af, at der er flere, ja. Ja. Det er meget smart lavet. Men var det ikke meget sjovt, altså nu er det død er ikke sjovt, men var det ikke meget sjovt at se jer selv i de her, når man skal, altså jeg prøver at forestille mig, hvis Puk og jeg skulle til at lege med sådan noget, Puk for søde kæmmerne, det der med at sige, bange, altså fordi, hvordan gør man? Ja, det eksperimenterede vi jo også en smule med, og vi var heller ikke specielt gode til det, fordi
vi skal også lige finde lidt den rette måde at falde om på, fordi det gjorde sådan ja, en lille smule man ondt, har ikke? set nogle film, altså, som, ja. Som er meget børneagtigt lavet, hvor folk de bare sådan... Altså, hvor sådan falder man ikke naturligt. Altså, og det er også været bare at lade sig klaske ned, hvor man kan jo slå sig. Ja, og det gjorde vi også en del. Det tænker jeg. Så vi blev nødt til at filme det om en del gange, indtil vi så mente, at vi så fik det rette klip. Som I ikke tog med? Undskyld? Som I ikke tog med? Nej, så vi ikke tog med. Men så prøvede I det? Ja. Men så er du blevet skudt. Hvor bliver vi så taget hen i filmen? Ja. Igen, så det er sådan egentlig her, den stopper, hvor der bliver skudt en hel masse gange. Men vi skulle egentlig have planlagt, at jeg løber så fra gadehjørne til gadehjørne, fordi det er egentlig, jeg trækker mig jo sådan lidt tilbage, ikke? Altså jeg kommer ud af, eller jo, undskyld, jeg trækker mig tilbage og går fra gadehjørne til gadehjørne. Og det gør tyskerne også. Og det er jo meget det, at det var meget vigtigt, eller for os, det ved jeg ikke, men for mig i hvert fald, at vi bevarede den her tyske strategi fra 2. verdenskrig. Fordi det var også det, de var meget kendt for, de her taktikker. Hvad var det for nogle taktikker? Det var, på dansk i hvert fald, lynkrigen, ikke? Altså den her hastighed, de bevarede, når de så var i kamp. Altså, altså du ved i, undskyld, det ved du ikke, men ja, i begyndelsen af krigen, der havde tyskerne jo ikke rigtig de her gigantiske kampvogne. Nej. Der havde de jo de her små panser med maskingevær på, og så en 20 mm kanon. Det er en meget kraftfuld kanon, men ikke rigtig, altså når man så sammenligner det til de franske... 20 mm? Nej, 20 mm, altså 2 cm. 20, jeg sidder og tænker, 2 mm er godt en lille kanon. men altså en 20 mm kanon, det måler man jo på røret, ikke? Ja. Altså røret, ja, hvordan er det nu, man forklarer det, men i hvert fald... Så på løbet? Løbet, ja. Ja. Undskyld, det er rigtigt. Du skal ikke undskylde. Fordi jeg kender ikke udtryk, det er bare sådan, som jeg forestiller mig. Jeg har hørt en krigsfilm eller sådan. Ja. Men jo, det er rigtigt, det måler man så på løbet. Men det er først senere ind i krigen, at man så får de her meget kendte tiger, panter, tiger 2'er. Og det er navne på det er navne på tyske kampvogne. Ja, for vi snakkede nemlig om det lige inden, da vi begyndte at filme her, at vi mente bare, at der var én sådan bæltekøretøj. Mm. Altså, det kunne være, at vi ikke rigtig lagt mærke til det. Vi synes bare, at de ser ens ud. Men du kendte navne på mange af dem. Ja. Men jo, der er en masse tyske kampvogne, men så bliver man jo også lidt overrasket, fordi når man så også ser på, du ved, helt i begyndelsen af krigen, når man så også ser på de her franske kampvogne, så var det jo faktisk, så får man det lidt, altså så forstår man ikke rigtigt, hvordan de egentlig formåede at overtage, eller at få en hel nation som Frankrig til at kapitulere, men det var jo netop den her taktik, altså med at lynkrigen, altså det gik så stærkt. Ja, præcis. At man så helst ville bevare hastigheden. Franskmændene, de forventede jo faktisk, at de ville nå, at tyskerne så ville nå, jeg kan ikke lige huske navnet på byen, men de ville i hvert fald nå en bestemt by på 3 uger. Havde de så, men på 3 uger ville de så nå den her bestemte by. Det tog lige knap 3 dage for dem at nå byen, så det var sådan en kæmpe overraskelse for i hvert fald franskmændene, ikke? Og det er det, du brugte begrebet tidligere, du sagde, at blive taget på sengen. Blive taget på sengen, ja. Ja, det der med, at man ligesom, det går så stærkt som... Ja, ja. Sådan kan man også opfatte det. Ja, men ja, hvad var det nu? Det er det med strategierne, vi snakkede med. Ja. Altså, du sagde, at de havde sådan bestemte strategier. Altså, og det var det med som du siger, lynkrig, blitzkrig hedder det på tysk. Hvad hedder det? Blitzkrig. Nu går jeg også på en tysk skole. Går du på en tysk skole? Ja, det gør jeg. Så er du bare hammergod. Min datter sidder lige hjemme og laver tysk, og har store problemer. Så du er rigtig god til tysk, tænker jeg.
Ja, det er, nu har jeg jo gået der på, nu har jeg gået der omtrent 8 år, så jeg bør være rimelig god til det. Du taler flydende tysk, så? Flydende tysk, jeg taler måske ikke flydende tysk. Jeg forstår tysk. Hvad kan man sige? Jeg forstår flydende tysk, hvis man kan sige, ja. Hvis man kan sige er det sådan. Er det fordi, du bor, eller I bor tæt på grænsen, at du går på en tysk skole? For jeg ved nemlig ikke, hvad det ligger der med. Nej, nej, det er i Haderslev. Er der en tysk skole der? Ja, det er der. Det vidste jeg ikke. Nej, men jo, der bor vi også relativt tæt på, nogle 100 meter. Så, men er det alt undervisning der på tysk? Nej, altså vi har selvfølgelig dansk undervisning, det er på dansk. Og så har vi selvfølgelig også engelsk undervisning, ja. Det er jo så på engelsk, ikke? Ja. Engelsk undervisning, det fik vi jo faktisk først i 4. klasse, tror jeg. Jeg ved ikke, hvornår man får det nu, fordi får det ikke der er sket sådan et kæmpe skift fra, ja. Mener jeg, fra da jeg gik i skolen for mange år siden. hvornår fik vi det? Var det ikke første klasse? Første. Og i dag er det først i 4. Nej, men nu var det også på, fordi at, eller nu er det også fordi, at jeg går på en tysk skole, så vil man jo helst lige have, at eleverne tilpasser sig det tyske sprog. Så jeg har også gået på en tysk børnehave. Men, også tysk børnehave? Ja. Det er, også i samme by? I samme by, ja. Jeg findes, lige over for den tyske skole. Jeg troede, de fandtes kun, altså i min forestilling, der troede jeg kun, at der var sådan de her dansk-tyske skoler, ja. Nede til Vigansen. Nå, okay. Som jeg plejer at sige til folk, ikke, om hvordan er det ved fængsel? Ja, du stopper om morgenen, du spiser morgenmad, går på toilettet, barberer dig, hvis du har lyst. Så skal du på arbejde, så skal du have noget at spise. Og et par gange om ugen, så kan du få lov at have den ind. Fra klokken det til klokken det, så man bliver faktisk god til at planlægge sit indkøb, skulle jeg helt sige. Mm-hmm. Og så skal du på toilettet og i bad en gang imellem, helst. Jeg tror, når folk spørger, altså, fordi jeg sidder sådan til jer. Intet. Nej, det er fordi, sjovt. Hvis jeg spurgte dig om det, ja. så vil min nysgerrighed ligge på, hvor meget må man? Altså, får I lov til at spille Ludo? Må man gå ned? Hvor meget frihed er der i det? Hvis jeg skulle spørge om det spørgsmål, hvordan er det sat i fængsel? Fordi det er jo et abstrakt spørgsmål, fordi det kommer også an på, hvem du er. Nogen vil jo synes, at jeg kender faktisk folk, der synes, at det var en god ting at sidde i fængsel i et øjeblik, ja. Fordi de havde brug for et eller andet i deres liv med noget rutine. Jeg skal ærlig om de mest fornuftige beslutninger, jeg nogensinde har truffet i mit liv, det har været med at sidde i fængsel. Men der hører vi også nogle andre sige, at de mest ufornuftige beslutninger, eller de mest ufornuftige idéer, har jeg fået i fængslet. Ja, men altså det er så igen, hvordan folks holdning er til virkeligheden, ikke?
For altså, jeg ser sådan på det, og har altid set sådan på det, at da jeg eksempelvis røg i fængsel første gang i 89, der var jeg fucked up på alle de stoffer, du overhovedet kunne finde. Anything. Altså, inden jeg røg i fængsel, ikke? Altså, jeg var skøjtende. Jeg skulle bare have noget, om det var piller, bare der var rød trekant på, så rykker det i kasketten, ikke? Altså, gang i den. Og så røg jeg i fængsel. Og sidder de første 3 uger i isolation, ikke? Og de eneste, jeg snakkede med, det var betjentene, og de kom og sagde godmorgen, og så fik jeg min morgenmad, og så, du ved, jeg skal der på toilettet, og det var det. Jeg havde ikke, og i dag, der har de jo både fjernsyn, og hvad har vi på cellerne? Det havde vi ikke dengang i 89. Og der begyndte jeg skulle at sidde og spekulere seriøst på, hvad helvede har du gang i? Altså, er det livet det her, ikke? Altså, der må der være noget mere interessant, ikke? Da jeg så blev løsladt, ikke, så kunne jeg så som 19-20-årig, så kunne jeg lige pludselig møde nogle af mine gamle skolekammerater og veninder og sådan noget, og venner. Og, jeg havde intet til fælles med dem. De havde fået første barn, og de havde studiegæld, og de havde hus, og de havde bil. Og jeg stod der med min sort pose med mit tøj i. Ja, men er forskellige steder. Altså, og så var det gik op for mig, det skulle da godt være, at det er dig, der er forkert på den, Henrik. Det er måske ikke samfundet, der er forkert. Det kunne godt være, at det var dig, der skulle tage og tænke dig lidt om mig. Det er lidt, altså, at jeg så ikke lige blev klogere med det samme. Det var så, hvad det var, ikke? Men den har altid fulgt mig, den der med, hver gang jeg har været i fængsel. Så i stedet for at sidde og sige, det er samfundets skyld, det er politiets skyld, det er alt. Nej, så har jeg altid tænkt ind og kigget ind af, og så tænkt, prøv at høre, det kunne godt være, at det var dig, der havde lavet noget, man ikke må i samfundet. Og det kunne også godt være, at du begynder faktisk at reflektere, ja. Rigtigt, for en gangs skyld. Og det er det, jeg mener, man for eksempel nu angående fængsler og kriminalforsorg og alt det der. Vi er desværre ved at komme over i, og det har jeg sagt flere gange, i amerikanske tilstand, hvor hårde straffer og hårde straffer og hårde straffer og sådan noget. Jamen, prøv at høre, vi kan bare tage rockerbander. Her for en, hvad er det, 10 år siden, der laver man lige pludselig dobbelt op på straffen, ja. Hvis du var rocker-banderelateret, ikke? Det vil sige, hvor du måske før fik, lad os sige, 2 år for vold, så får du 4 år. Og du kan ikke blive prøveløsladt. Du kan ikke få lov til uddannelse, mens du sidder der, fordi du rocker bander. Og så forventer man god dømmer, for eksempel de rigtig hårde, de får måske 20 år, hvor de sidder på den samme afdeling med de samme idioter, som de kender udefra. Og så forventer systemet god dømmer, at når de så efter 10, 15, 20 år kommer ud igen, at så er de blevet reformeret og tænker, at det var mig, der er helt forkert på den. Der er jeg godt nok ked af mig at sige, sådan hænger verden ikke sammen. Altså, vi har snakket om det før, og jeg kunne heller ikke forestille mig, at hvis man sidder der i 20 år og er spærret inden af en årsag, at man sidder og får en masse idéer om, at jo, jeg kan godt forestille mig, at man tænker, at man vil noget andet. Men jeg tror ikke, at man kommer ud som sådan et jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det pænt. Jeg tror, at... jeg ved ikke. Altså, jeg tror, man kan, der er stor risiko for, at man kan komme til at opbygge eller med noget foragt for samfundet. Skal vi sige det sådan, hvis du ikke har foragt for samfundet, og det har du, hvis du for eksempel får 15-20 års fængsel, så har du højst sandsynligt begået drab eller drabsforsøg eller grov narkohandel. Der skal eller meget til at nå derop. Ja, der skal en del til, ikke? Så er der ingen tvivl om, så har du i forvejen ikke en skide respekt for samfundet. Mm. Og så skal du, selvfølgelig skal du fandme også bures inden, ikke? Men jeg mener samtidig også, at nu tænker vi også på dem, som måske er unge, og som laver deres første eller anden gangs forbrydelse, stjæler en bil, er med i en stjålen bil. Altså for eksempel teenager, de tænker fandme ikke ret langt. Deres hjerne er ikke fuldt udviklet. Så skulle man måske tværtimod så sige, prøv at høre, de mennesker skal ikke sidde sammen med hærdede kriminelle. De skal måske nærmere være et sted, hvor de får tilbud om uddannelse, kognitiv læring, altså så de lærer at reflektere. Og forstå at konsekvenser også. Altså, ja, men lige præcis. Men de skal stadigvæk have en gulerod, der hedder, prøv at høre, hvis du er med på ideen, og det skal du være, men hvis du er positiv indstillet over for det her, så kan vi godt hjælpe dig til at få et bedre liv, når du kommer ud. I stedet for, som det desværre stadigvæk er den dag, det er klask over fingrene, og så holder du bare din kæft, og så... Jo. Jeg så, jeg kan ikke huske, har du set en film, der hedder The Fear of 13? Nej. Frygten for 13.
Den handler om en autentisk dokumentar om en gut, der sidder i fængsel, og han hedder Nick Jaris. Okay. Han har lavet noget af det her ungdomskriminalitet, som vi snakker om, det der med, at frontal cortex er ikke sådan udviklet, og det lyder som en god undskyldning, men det er det ikke, til at forstå konsekvensen. Og han har lavet sådan et små ting med mindre forseelser og sådan noget. Og han bliver så ved en fejl involveret i et eller andet, hvor det er en dame, der bliver dræbt. Okay. Og jamen, eftersom han er sådan lidt småkriminel, 16-årig gutter og sådan noget, altså man er jo ikke særlig gammel, når man er 16, altså... Så bliver han koblet til det her drab. Og han sidder inde, jeg tror det er i 17 eller 18 år. Og han fortæller derindfra om... han fortæller om sine oplevelser omkring det. Da jeg så dokumentaren, der troede jeg faktisk, at han talte inden for en fængselscelle, fordi jeg sad og tænkte, what? Altså, det er lavet lidt, som om han sad i en fængselscelle. Altså, det viser så, at manden er uskyldig. Det finder vi jo så ud af, så han har siddet derinde i så mange år. Og jeg har tit tænkt, jeg har skrevet til ham på et tidspunkt, for jeg var så oprørt over den her dokumentar, og jeg tænkte, what? Altså, hvor må det være mærkeligt at sidde i et fængsel, hvis man er uskyldig også? Altså, og han siger også altid, jamen jeg var ikke helt uskyldig, men han har ikke begået det mor, så det han sidder indenfor i de her mange, mange år, har han ingen skyld i. Og det har han ikke, det er dokumenteret. Hvor må det være svært ikke at være rasende vred og sådan noget? Altså, hvordan fanden skal man fatte sig i det her? Men han bliver i det, og den dag han får at vide, at, fordi han skal faktisk på dødsgangen, men den dag han får at vide, du er faktisk uskyldig, vi ved det, af en betjent. Altså, han bliver sat ind i et brugsrum, og så bliver han simpelthen spulet. Og han fortæller sådan meget intens, du skulle prøve at se det en gang, han bliver spulet. For ligesom at køle ham ned. Han er en meget rolig type, ikke sådan ud at reagere noget som helst. Og de vælger faktisk, altså selvom de har beviset, politiet og retssager og alting, har beviset på, at han er uskyldig, så vælger de at beholde ham i fængslet. Jeg tror, det er faktisk indtil sagen, altså ligesom rundet af. Ja. Isolation. Han bliver simpelthen ovenikøbet isoleret. Ja. Fordi årsagen er, hvorfor tror du? Ja, fordi ellers vil han gøre skade på sig selv. Eller andre. Ja, ja. Ikke på sig selv, for nu kommer han jo ud, men de frygtede simpelthen, fordi politiet i den her dokumentar fortæller, at sidde fængslet for noget, man ikke har gjort i så mange år, og få frarøvet sin frihed, familie og alting, i så mange år, 18 år. De frygtede, altså de var simpelthen nødt til at isolere ham, hvilket jeg synes lyder mærkeligt, i de sidste 2 måneder af den her retssag, for at han simpelthen ikke... De mente, at han havde næsten ret til, det lyder måske lidt underligt, at overfalde en betjent af raseri, fordi at man vil... Altså, hvor skal man gøre de følelser? De der mange års indestængt vrede, der lige pludselig skal... Ja, de er jo bange for, at det eksploderede i den her meget rolige, fattede person. Nu går jeg ud fra det USA, du snakker. Ja, det er... Jeg mener, det er amerikansk. Så vidt jeg ved, så har vi ikke dødsstraf i Danmark. Nej. Jo, altså i krigstiden, men ellers... Han lyder sjovt nok, eller også har han flyttet til England. Men den her The Fear of 13. Ja, okay. Den vil jeg da prøve at se endda. Den er meget rørende. Jeg har skrevet til ham, at... Men altså, det er jo igen et glimrende eksempel på, at... Som han også... Som du lige fortalte, ikke? Og han siger, jeg er jo ikke skyldig, men jeg er ikke skyldig i det der. Altså... Han er jo stigmatiseret allerede ved det her, og det er jo sådan noget med, at de er venner, så har de stjålet en flaske sprut på en tankstation, og så har de lavet det her der. Så sådan mange små kriminelle handlinger i de meget unge år. Og så mange små, begge gør en stor år. Og så vælger man ligesom at sige, nå, men Nick Jaris, som han hedder, jamen det må da være ham. Altså, og de har ikke nogen beviser, og det er mærkeligt at se på, ikke? Jo, men altså, grunden til, at jeg sammenligner, eller kommer med den der, det er fordi vi er i Europa. Jeg er ked af at måtte sige det. I rigtig mange år har USA været vores storebror på mange områder. Mm. Krigsmæssigt, fængselsmæssigt også, ikke? At der stadigvæk er nogen, der har den sindssyge idé, at hvis du bare smager folk ind resten af deres liv, så skal de nok blive nogle gode mennesker. Altså, det giver overhovedet ikke mening. Altså, der hvor jeg synes problemet er, for eksempel, ikke? Det er, at jeg går ind for, at man skal have en ungdomsdomstol i Danmark. Og det skal ikke være sådan noget socialpædagogisk eller andet, men var det også sådan for lille Joachim eller
Gurli Margrethe, eller hvad fanden de hedder nu om dagen. Nej, det skal være en hård, men retfærdig dommer, som når sagen er blevet efterforsket, alt det der, sidder og lytter til anklager, forsvar, og så, som man gør i Danmark, ikke? Så placerer du simpelthen anklaget ude midt i det hele. Ikke? Mm. Og det er bare det er modbydeligt at sidde der, og der sidder tilskuere, og der sidder presse, og der sidder, det gør de også i Danmark, og de sidder bare og kigger på dig, alt sammen. Og så sjovt nok, altså det er sådan noget psykologisk, så i alle danske retssale, der er, hvad hedder dommerne, de er altid hævet en halv meter over alle andre. Altså det er sådan noget psykologisk. Hej lille ven. Ja. Også en ting, som jeg kan huske, jeg nægtede på et tidspunkt at rejse mig op for dommeren, fordi det skal du også gøre i Danmark, når de kommer ind af. Siger min advokat, du skal rejse dig op, så siger hvorfor skal jeg det? Ja, du skal rejse dig op, når dommeren kommer ind, så jeg skal da ikke rejse mig op for en, der har tænkt sig at spærre mig ind de næste mange år. Ej, men det, er sådan, det gør man. Ja, men det gør jeg så. Jeg hedder ikke mand, jeg hedder Henrik. Ikke? Så fik jeg også lige en påtale af dommeren, at man skulle rejse sig op og sådan. Ja, det er fint. Kom nu bare, hvor mange år skal jeg sidde i fængsel? Der, hvor jeg gerne vil frem til, det er, hvis man for eksempel har nogle unge mennesker, som du selv siger, er med til at stjæle en bil. Okay, det er også groft. Så længe de ikke kører nogen ned, så er det jo altså ikke dødsstraf, de skal have. Eller for eksempel har begået internet, et eller andet svindel, hvad har vi osv. Det er jo stigende i hvert fald. Ja, jo, men det er stadigvæk ikke noget, hvor du decideret slår folk ihjel, eller har fortsat til at slå folk ihjel. Vel? Der skulle man måske så netop sige, prøv her, du er så også gammel, ikke? Har du nogen uddannelse? Nej, det har du ikke. Fint nok, de næste 3 år, der skal du sidde i fængsel. Ja, men det var fordi, det giver vi ikke at høre på det der, bare fordi den er overstået. De næste 3 år, der skal du være på det der sted. Og så skal det sted, det skal være et fængsel, ligesom et åbent fængsel i Danmark. Godt nok måske med hegn, der findes også åbne afdelinger med hegn omkring. Ikke? Og så får de simpelthen det tilbud, der hedder, prøv at høre, de næste 3 år, der skal du gennemføre noget uddannelse. Mm. Jeg har selv noget familie, som ikke engang har taget 9. 10. klasse, ikke? Fordi det er fuck skolen og alt, så skal de skulle tvinges til at gå i uddannelse. De skal tvinges til at blive klogere. Ikke? Og det vil så sige personalet... Men vel også med motivation, fordi... Jo, altså... men altså igen, motivationen er, prøv at høre, når du så kommer ud, fordi det er første gang, du har fået en dom, så er der ikke andre, der ved noget om det. Så får de ikke en plet på straffetesten. Så er det kun politiet, der ved det. Og det er faktisk i dag unge mennesker, der snakker om det der med, giver det en plet på straffeattesten? Ja. Altså, og de er bevidste om, ja, det gør stort set næsten alting, der er ulovligt. Ja. Giver en plet på straffeattesten, og så er nogen, der regner i, hvor mange år tæller det så? Ja, men altså, og det kan man gå ind og google. Altså, det er alt efter, hvad for noget, du har lavet. Ikke? Jo, altså, men vi skal væk fra det der med, at det bliver sådan en målestok, der hedder, jeg kan godt gøre det her kriminelle, fordi det koster altså, så meget. Vi skal slet ikke derhen, hvor det skal være en målestok. Nej. Vi skal derhen, hvor vi siger, alt det der socialpædagogiske, det har vi prøvet. Nærpoliti, alt det der, at tage ud og snakke med de unge mennesker, når de kører på ulovlige knallert og sådan noget.